Du lytter til din egen radiomodtager. Velkommen her til aftens styrt resumé fra de olympiske vinterlege i Sarajevo. Og selvom legene dagen igennem har været præget af uheld, styrt og kiks, er tabslisten desværre på nærmest mirakuløs vis ikke blevet forøget i dag. Og det betyder, at der ikke er sket de store forskydninger i medaljefordelingen, ensbetydende med, at DDR fortsat fører i den samlede stilling med 5 dræbte, 3 hårdt kvæstede og 14 med smålesioner. På andenpladsen Sovjetunionen 4, 9 og 1, og altså stadig på en flot tredjeplads Norge, hvis Thomas Bob jo var gårsdagens store overraskelse, end ikke nordmændene selv havde jo regnet med at hente andet end knups og småskrammer, og så blev begge slædekørende jo som bekendt dræbt, da Bobben kørte ud over barrieren, ramte 12 tilskuere og knustes mod et skab med elektronisk tidtagerudstyr. En stor norsk præstation og en virkelig flot finale på gårsdagens konkurrencer i Sarajevo. Men vi skal over til vores udsendte medarbejdere og høre, hvad der rører sig dernede i dag. Velkommen her til et af højdepunkterne ved herrenes 300 meter skidrop, der afvikledes i eftermiddags, og som desværre gik for uroligende godt for langt de fleste deltagere. Stort set kun småkiks med overfladiske knups til følge. Meget udspændende og alt i alt en temmelig dårlig reklame for skidrop. Og karaktererne for den underholdningsmæssige værdi lå der også hele tiden derefter, indtil vi nåede frem til nummer 47 her. Det er russeren Yaskagidskaya. Og se så godt efter. Allerede der taber han den ene ski og kommer ud af balance. Men nedad går det jo her på opbakken, og så går han i luften. Udmærket skiføring der med den enlige ski. Allerede der har han hovedet nedad. Og se så der, vinden tager ham. 3 dobbelt luts med 1,5 skrue og tyskerspring. Han er ude over banen, han er på vej ned i halmballerne uden for banen, han er forbi halmballerne, og der slår han så ned, skråt på ryggen i stoltrådsegnet med omkring 90 kilometers fart, og ja, 5 hegnspæle tror jeg, han når at rive op på sin glidetur, selvom det er svært at se herfra i hvirvlen af sne, trådnet og fragmenter af den itubrevne skidragt. Og der ligger russeren så endelig stille, men stemningen på tilskuerpladserne selvsagt er på kogepunktet. Samaritterne løber til den tro, at han er færdig med at optræde. Men se så der! Se hvordan sneen rundt omkring Yaskagidskaya nu farves lands nationalfarve. Det er vel det, der ikke finder på, de russere. En virkelig flot og farvestrålende afslutning her af den russiske dropper. Ligger stadig ubevægelig i sneen, er han mon gået efter guldet. Det er ikke helt til at se det i øjeblikket, men nu trækker samaritterne til side, så vi bedre kan se. Også næsten synd at forsøge at standse blødningerne så godt som russeren ligger på kameraet her. Og vi skal se det hele gentaget i slow motion, og som så vanligt har vi en ekspert i studiet, der vil hjælpe os alle sammen med at finde ud af, hvad det egentlig er, der sker. Velkommen til chefvisitator på Hvidovre Hospital Skadestue, Dr. med Bøje Brydskov. Og Bøje, hvis vi følger lidt med på monitoren her, hvad er det så egentlig, der foregår? Ja, det første vi bemærker, det er jo, at russeren allerede fra start sat så meget hårdt ved faktisk kun at starte med 1 ski på. Som vi ser det her i den langsomme gengivelse, så er det jo hans sekundant, der smiger den anden ski bagefter ham, således som han jo skal gøre det efter de internationale regler for at undgå diskvalifikation. Og showman er der jo virkelig i russeren. Prøv at se der, hvordan han både når at gøre sig skiller og klø sig i nakken, samtidig han kæmper for at holde balancen. Ja, hvis du vil høre min helt personlige mening om det der... Det vil jeg da gerne. Så synes jeg, det er flot. Det synes jeg, det er. Flot. Ja, det er nok meget dækkende. Jeg synes, det for mig ser ud, som om han på et tidspunkt forsøger at komme ud over siden på dropbakken, men det lykkes altså ikke for ham. Og prøv så at se der. Nej, der går han så i luften og rundt, som vi ser, og hvis vi lige prøver at stoppe billedet der. Prøv lige at stoppe billedet der. Ja, lige derefter den første pirouette. Allerede der tror jeg, det lykkes ham at rive sin højre skulder af læge. Ja, ellers så kan han da aldrig få armen i den position der, nærmest som efter et førergreb.
Og prøv gang at se, det er en virkelig lækker detalje, før han går ind i den tredobbelte lut. Se, hvordan han svipper den enlige ski lige op i ansigtet. Ja, det er smukt, det er det. Det er smukt. Ja, det er, og det holder fortænderne næppe til, og så går han så rundt i halvanden skrue med koldpermanent, og så kommer så tyskerspringet. Og så er han ved at nå ned der. Ja, og der stopper vi lige en gang der, for det er jo en enestående benstilling, han lander i, denne jeg skal give dig, Skyer. Læg specielt mærke til dem, for jeg vil nemlig sværge på, at begge ben er brækkede, selvom vi jo ganske vist ikke har set ham brække under selve droppet. Nu er der jo på den anden side, husker jeg, eksempler på, at netop russerne har jo snydt før og startet på brækkede ben. Ja, det er fuldstændig rigtigt, men så tror jeg ikke, han havde holdt sig oprejst så længe på tilløbet. Hvis du prøver at se på nedslaget, sikken præcision. Ikke noget med at tage jorden først, nej, direkte på hegnspælen. Ja, og der kommer så nedslagshastigheden 92,4 km i timen. Ikke dårligt må vi sige. Og vi kobler lige vores guldfilter ind på Ampex. Det er jo ligesom et par gammeldags togebriller. Det skulle eliminere det værste snefo, så vi kan se, hvad der er, russeren foretager sig. Ja, og den nedslagsvinkel er givet ens betydende med, at samtlige ribben i højre side går så en tur. Og så foldet 180 grader omkring pælen, der bøjer. Og via til toeren. Se, det er en virkelig dejlig detalje. Det klarer en normal ryg aldrig. En virkelig beauty. Og så via til træeren. Og der stopper vi lige igen, for træeren, det er jo den, der river hele maven op på ham. Men det får vi jo heller ikke noget fornuftigt indtryk af i normal hastighed. Men se nu der. Nej, det er genialt, det der. Se, der kommer først milten skarpt forfulgt af den turrevne lever. Se der, sikken en sprøjt, og der kommer så tarmen nærmest som en serpentin, der bliver pustet ud. Fremragende. Og se der på ryggen af de tilskuere, der løber væk. Se de klatter, der rammer dem på jakkerne. Det skulle da lungevæv, det mos der. Det skulle da lungevæv. Ingen tvivl om det. Ja, det glemmer det der. Ja, jeg synes det er synd. Jeg synes, det er synd, han ikke når at få revet hjelmen af. Han kommer slet ikke til skade i hovedet. Nej, men det er der vist også den eneste skønhedsfejl, du kan finde på den øvelse der. Og se, der tager han så den 5. hegnspæl, som man desværre heller ikke når at få revet med op. Alligevel ærgerligt, at hjelmen endnu er hel. Jeg tror, vi er mange, endda rigtig mange, der gerne ville have set russerens ansigt netop nu. På den anden side, så må man jo konstatere, at han ligger godt for kameraet med de lektioner, han engang har pådraget sig dejligt åben. Jeg synes, det er en flot finale, det synes jeg, det er. Trods alt. Se, hvor løber ud af ham. Ja, faktisk tror jeg, at seerne, ikke mindst de, der kigger med i farver, må give os ret i, at det ikke er så lidt af en sensation. Faktisk er det jo nærmest helt utroligt, at jeg skal give dig, skal jeg ikke blive dræbt her, men han er fortsat under behandling af førende specialister her på det store katastrofelazaret i Sarajevo. Præsident Reagan gav i eftermiddags personlig ordre om, at denne mand ikke måtte dø, og må ikke de fremragende kirurgiske specialiteter, der er til rådighed hernede, simpelthen vil gøre deres absolut yderste for at holde netop denne lemlæstede russiske skidropper i live, og dermed afskære ham fra en absolut topplacering som rigtig død ved legene. Tilbage til stenalderen. Tak for i aften.